Goddag. Jeg vil nu bevise det gyldne snit ud fra sætningen a over b er lig med a plus b over a. Men først vil vi lige tage et kig på definitionen, som jeg har skrevet heroppe, der hedder, at 1 plus... vi skal lige skrive sådan her, det må jeg finde ud af, jeg glemte. Fordi det er nemlig lig hinanden. 1 plus kvadratrod 5 over 2 er lig med a over b, som er samlet faktisk som det græske bogstav phi. Det her er udtrykt ved sætningen a over b, som er lig med a plus b over a. Og det er nemlig interessant, fordi at a over b udgør, a udgør det store linjestykke her, og b udgør det lille linjestykke. Og det er lig med det hele linjestykket, altså a plus b, over det store linjestykke a. Altså at forholdet mellem dem er ens. Nå, men lad os nu udlede noget fra sætningen her. Vi starter med at gange med a, begge sider af lighedstegnet. Altså vil det komme til at bestå a i anden her, og det vil gå ud med hinanden. Nu vil jeg lige skrive op. A i anden over b er lig med a plus b. Det næste trin nu, det er at sige 1 gange med 1 over b, begge sider af lighedstegnet. Det vil vi så gøre her. Det vil så komme til a i anden, og tilsvarende b i anden, lig med a over b plus b over b. Det er b over b, det er det samme som 1, men lad os da bare holde det til at være b over b indtil videre. Det bliver interessant senere. Det her led kan også udtrykkes på en anden måde. Det kan man udtrykkes med en parentes. A over b parentes i anden, det er det samme. Er lig med a over b plus b over b. Nu vil vi gerne have det her, nu vil vi gerne have 0 på den ene side af lighedstegnet, så vi i fremtiden kan få dannet denne her anden gradsligning. Men lad os nu tage det et skridt i gang. Så det vi gør, det er, at vi minuser med a over b og b over b over på den ene side af lighedstegnet, som er 0. Det vil altså komme til at hedde minus 1, fordi nu er det 1 lig med 0. Nu indsætter vi AB til x, så vi kan få dannet den her anden gradsligning. Den skriver jeg hernede. Nu skal vi til x i anden minus, og det er så bare x minus 1 lig med 0. Altså en klassisk anden gradsligning. Lad os nu prøve lige at finde diskriminanten for det her, så vi kan se, om det går op. Vi ved, at det her, det er 1, det er minus 1, og det er minus 1. Og vi skal bruge diskriminantformlen, som hedder b i anden minus 4ac lig d. Lad os prøve at sætte vores værdier i den her formel. Det vil så være minus 1 i anden minus 4 gange 1 gange minus 1, som er det samme som 5. Og det er nemlig interessant, og nemlig passer i det, fordi vi ved, at vores rod må være phi, og phi var nemlig 5 over 2, som var lige 1,6180. Og så passer diskriminanten altså, hvilket er godt. Den har også en anden rod, den negative rod, som jeg for sjov skyld bare skal op og se, ikke bruge den til noget, som hedder over 2 er lig med 0,6180 minus, vel om her skal jeg rigtig foretegn på. De her to rødder, er det kun denne her rod, som er brugbar, fordi at a og b er en sidelængde, og en sidelængde kan jo ikke være negativ. Nu tager vi udgangspunkt i den her rod, og det er jo interessant, fordi vi ved, at det her, det var altså phi, og når det her må være det samme som a over b, som er lig med a plus b over a, og det er altså også være lig phi. Hvis vi tager gavn i den her viden og går tilbage til vores oprindelige sætning, som vi så herover, så prøver jeg lige at skrive det op og så skal I se noget interessant. Fordi nu skal vi lige prøve at tage den selv matematik igen og dele den her brøk op, så vil vi se hvorfor. Det her det var som er det samme som a over a igen 1 plus b over a
er lig med A over B. Nu skriver vi den lige op, så det bliver 1, faktisk. Det var bare måske en lidt ligegyldig mellemregning, men nu tager vi den med. 1 plus B over A er lig med A over B. Nu vil vi gerne isolere det her B over A, for at kunne udtrykke det endelige. Det så kommer til at hedde B over A er lig med A over B minus 1. Da vi havde vidst før, at phi var lige det her, hvor phi, altså, at phi var lige A over B, som er lige med A plus B over A, må det her altså også være lige phi. Altså må phi minus 1 være lige med 1,6180 minus 1 være lige med vores interessante procentsats 0,6180. Det her er virkelig interessant, fordi det her udtrykker nemlig også forholdet i det gyldne snit store side af, som nemlig er 61,8%, hvor den anden side så selvfølgelig må være 38,2%. Altså er der sammenhæng mellem det gyldne snit og vores udledet sætning her og vores oprindelige sætning her. Altså er sætningen om det gyldne snit bevist.